Ja, det er fucking også kommet Mathias, men er I klar? Den her serie er fucking julehader derude. Er det jul, jeg elsker? Ja, ja. Skal jeg fandme vise, hvad der er for at styre? Skal jeg vise, hvad der er med at styre hele lortet, mand? Det er jul, det er kul, det er når man hygger sig bedst. Jeg hader fucking jul, det er jo værre af en fest. Hvis jeg var julemand, ville jeg give alle kold. Julen vil altid være et nul. Altså det julehjerter, det er noget bras. Jeg er lidt glad med alt det julemad. Hvis jeg mødte julemanden, vil jeg give ham en slag. Og P.S. Mathias er en juleand. Og elsker julemand. Jeg har det for at blive med det. Nej, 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 julemand, nej, kvæ. Nej, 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 nej. Jo, han er. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Nej. Hvad er det? Ja, lad os nu se, hvor glad den bliver.